Emilia i svømmehallen. Emilia og mor skal bade i en svømmehal. Først har de kørt med bus. Bagefter har de gået. Mor bærer på en stor taske med badetøj og håndklæder og sæbe. Emilia bærer på sin badering. Nu kan de se svømmehallen. Emilia løber hen til døren og kigger ind. Men der er jo ikke noget vand. Først skal vi betale, siger mor, ved kassen. Mor betaler og får et bånd med en nøgle i. Bagefter viser hun Emilia, hvilken dør de skal ind af. Men derinde er der heller ikke noget vand. Kun hylder med sko. Emilias sko skal også stå der, for man kan jo ikke have sko på, når man bader. Men nu vil Emilia ud til svømmebassinet. Emilia trækker mor ind i næste rum. Hvor er bassinet? Her er der kun bænke og underlige skabe. Emilia vil videre. Det går ikke. Det er her, de skal klæde sig af. Alt skal ind i et af skabene. Det var derfor, de fik en nøgle. Mor låser tøjet ind i skabet og tager båndet med nøglen på armen. Sikke da et underligt armbånd. Emilia vil også have et nøglearmbånd. Det er for stort. Det falder bare af. Mor må tage det igen, for nu vil Emilia i vandet. Mor åbner næste dør. Emilia titter ud. Det er en lang gang med døre. Hvor kan bassinet være? Emilia åbner endnu en dør, men derinde er der kun et toilet og en håndvask. Hun skal da vel ikke bade i håndvasken. Men mor synes, det er godt, hvis Emilia tisser først, og bagefter skal de hen til bruserne. Brusebad! Emilia vil svømme og ikke bruses. Hun vil dyppe sig helt ned nu. Brusevandet kommer hurtigt og hårdt og stænker koldt på Emilia. Mor må begynde. Emilia trykker på knappen, så mor bliver våd. Det er sjovt. Men da det er hendes tur, så løber hun væk. Hurtigt sniger hun sig ind ad en dør, inden mor når at se hende. Puh, hvor har varmt. Emilia kan ikke holde det ud. Det er alt for hedt. Luk døren, er der nogen, der siger. Du lukker jo kold luft ind i saunaen. Så Emilia bliver alligevel nødt til at gå tilbage til mor og brusebadet og blive ren og våd, selvom hun endda skal bade rigtigt. Kommer vi ikke snart til svømmebassinet? Spørger Emilia. Jo, siger mor. Tag nu bare badebukserne på først. Emilia tager badebukserne på, selvom det er svært, når man er våd. Bagefter så tager hun mor i den ene hånd og baderingen i den anden. Langsomt går de ud af en ny dør. Nu er de tæt på. Det kan Emilia mærke. Det lyder anderledes her, og der lugter anderledes. Nu kan Emilia se bassinet. Det er blåt, kæmpestort og fuld af mennesker og snore i mange farver. Endelig, siger Emilia. Hun vil hoppe i, men mor ryster på hovedet. Det bassin er for stort og for dybt. Man skal kunne svømme for at få lov til at bade her. Mor og Emilia går videre. De går rundt om et hjørne. Nu kan Emilia se et nyt bassin. Ej, noget bassin er det faktisk ikke. Det er jo bare en lille plaskedam. Der sidder pattebørn i den, og plasker og pjasker. Der kan man vel ikke bade. Emilia vil have vand på sig, over det hele. Ikke kun på fødderne. Jeg vil i det store, skriger Emilia. I det rigtige bassin. Jamen se, siger mor og peger ved siden af plaskedammen. Emilia løfter hovedet og ser et helt rigtigt, men lille bassin. Det er børnebassinet. Endelig, de har fundet det. Emilia tager baderingen på og går ned i vandet. Hun flyder. Mor trækker hende og drejer hende rundt. Emilia hopper op og ned, og mor trækker hende rundt og rundt. Nu har Emilia glemt kassen og skohylden og skaben og toiletter og bruserne og saunaen og voksenbassinet og plaskedammen. For det er jo her, hun skal være. Godnat.